Godmorgen venner, og hjertelig velkommen til den her vlog. Jeg sidder lige nu på Wulf & Cons Daily, som er mig og Lasses yndlings brunch café, og venter på, om han er lige inde at bestille. I dag, der er jeg i København. Yay! Og jeg har stadig ikke fået nyt kamera. Det er super skrevet. Det skal vi simpelthen have købt i dag. Og derudover, så skal vi have arbejdet helt vildt. Min kusine kommer på besøg. Hun er nemlig flyttet herover. Det er mega nice. Så nu skal vi sådan lige hang out, som man gør i København-agtigt, fordi hun også er flyttet herover nu. Og nu er jeg ikke alene i min familie mere, så det er mega nice. Lasse kommer lige om lidt. Ham har jeg ikke set i halvanden måned eller et eller andet. Vi har savnet hinanden fucking meget, så vi starter bare lige her med at spise noget lækker morgenmad. Og så skal vi work derudad. Og senere skal jeg rydde op sammen med Matti på mit værelse, fordi det ligner et fucking bumpet lokum. Så det skal nok blive en fest. Hej min skat. Jeg vlogger jo. Oh, nej, det bliver så akavet. Jeg har virkelig wavy hair today. Jeg kunne ikke finde min hårbørste her til morgen, det er derfor. Men det er egentlig meget nice. Måske skal jeg til at køre den. Beach hair, don't care. Jeg har også øreringe, har du set det? Jeg har fået et hul heroppe, har du set det? Du har ikke fået et hul, du havde. Nej, jeg har et hul. Okay, du har fulgt med. Jeg skulle bare lige tjekke dig og slappe. Ja. Hvor gammel er jeg? 20. Hvad størrelse sko bruger jeg? 36. Hvilken fod har jeg en vabel på? Den venstre. Åh oh, ja. Jeg bruger 37. Nej, de små fødder der. Jeg bruger 37. Ikke rør med mine fødder. Og jeg har sådan lidt. Er du lidt snottet? Ja. Også mig faktisk. Ja, det er lidt irriterende det her hår, vil jeg faktisk sige. Nej, jeg tror bare, jeg kører det som det. Jamen, jeg kan ikke se noget i 2 sekunder. Ej, det er en fed vinkel det her. Ja. Og nu vender det. Ej, ej. Fuck, Monday! Nu har vi fået vores mad. Prøv lige at overveje, hvor lækkert det her er. Vi har synes været her så meget. Vi elsker det her sted, det er så nice, fordi det ligger lige her på Sankt Hans Torv. Nu er vi på vej ned og købe et nyt kamera, for jeg kan ikke holde den her skærm ud mere. Jeg skal lige have et vabelplaster, fordi jeg har fået en vabel også. Går du bare og dokker den? Først skal vi lige på apotek. Vi går ned ved søerne. Der er fucking nice vejr, men jeg tør næsten ikke at sige det, for jeg er bange, at det begynder. Du har da kobberjakke på. Tag en knap. Ej, lad det være, hvor det er det. Jeg har ikke haft en vabel i 100 år. Det skaver helt vildt. Det er egentlig det, der sker. Du det der mod klamydia? Men jeg skulle have det der mod klamydia uden recept. Jo, helt sikkert. Det skal lige ind og hente. Nu har vi været inde og købe nyt kamera. Yes! Yes. Man kunne kun få det med sådan en lille ferietaske til, og et 16 GB kort, og så sagde jeg, prøv at det bruger jeg simpelthen ikke. Men det er det eneste, man kan. Udover det fik jeg lige taget pasfoto. Det er altid sygt pænt, synes jeg. Wow, en snack. Nå, så er vi kommet hjem. Vi har lige godt nok fået en iste. Jeg sveder og synes helt imellem mine trusser. Sådan helt op, altså sådan imellem. Jeg sveder inde i nipplen. Det mener jeg. Jeg sveder sådan ind i knoglen. Jeg har sådan her. Jeg synes det er så varmt som en mikrobølgeovn lige her. Sådan lige her. Det er også en mikrobølgeovn. Jeg er sgu med roven. Aha. Det var så dårligt. Ej, jeg kan ikke nå min iste. Ja. Tak. Jeg pakker lige det her op, og så vil det så sige, at når vi har lavet den her unboxing, så er det næste klip på det her kamera. Og I kan ikke se forskel, fordi det er det samme kamera. Det er nummer 2. 3-4 kameraer den her slags, jeg køber. Fordi de bare alle sammen er gået i stykker. Jeg føler mig ægte som en blogger nu, fordi jeg har skiftet det kamera ud så mange gange. Og sygt brødren, så er der bare en oplader med. Prøv at se, hvor nyt det ser ud. I forhold til det samme som det der. Super! Nu skifter vi herover til. Nu er vi på det nye kamera! Yay! Jeg ved overhovedet ikke, at man kan se forskel. Jeg håber det på noget lidt, fordi nu har jeg jo lige brugt 4.000 på det her. Så det kunne være nice. Jeg føler ikke, det fokuserer hurtigere overhovedet. Det her er bare et klassekamera, det vil jeg altså bare sige. G7X Mark 2, de er lige kommet ud med et Mark 3 Canon, men det var ikke kommet til Danmark endnu. Ellers så ville jeg have købt det. Super irriterende. Nu skal jeg faktisk lige være en mega sur nabo, er I klar? Altså, vi bor ikke særlig højt op, så der bor en del under os. Og prøv at se, folk over os, de ryger cigaretter. Så når nu vi har vores vindue åben, så kommer deres aske herind. Prøv lige at se. Det synes jeg så irriterende. Matti, han har lovet mig, at han på arbejdet i dag vil lave en seddel, som vi kan hænge op på opslagstavlen, fordi vi synes, det er så irriterende. Så ved I det. Mit hår, det har godt nok et liv i dag. Jeg er lige ved at prøve med det her nye kamera. Nå, men nu kan jeg jo vise jer. Ej, nu kan jeg jo ægte vise jer, hvordan det her... Ej, okay, nu sidder det godt nok helt løs. Ej, nej. Det her, det er det kamera, mine damer og herrer, vi har vlogget og lavet ting på de sidste 2 år. Alle de gode tider, jeg har haft med det. Nu er den ved at dø, eller nu er den død. Den skal ligesom sidde fast her. Det gør den så ikke. Det er fandme godt, jeg købte det nyt. Nu er det bare gået helt i stykker. Så det her, det skal ned i gemmeboksen, hvor jeg har alle mine andre kameraer også. Som jeg nogensinde har haft. Dem har jeg nemlig gemt alle sammen. Lasse han er lige ude at skide. Og derefter så skal vi bare lave alle mulige arbejdsrelaterede ting. Og så kommer min kusine om en time allerede. Hvor hyggeligt, jeg burde lige rydde lidt op. Men på den anden side, så er hun familie, og hun kender mig, hvor meget jeg roder.
Nu må jeg hellere komme i gang. Lad os han tage på ferie på lørdag, sygt irriterende. Men lige nu der er vi ved at lave en to-do-liste, mens vi drikker en lille iste og hører Stormzy. Vi kunne bare begge to godt lide Stormzy. Vi er faktisk det samme menneske tit. Totalt søskende. Jeg lige bippet mig. Har du lige bidt dine negle? Ja. De var blevet sygt lange. Hvorfor har du det? Har du været stressed out? Fucking alarm. Ej, det er virkelig irriterende, fordi du havde lige ladt være med at bide negle. Jeg har negle at bide. Sådan noget negle, sådan noget... Åh! Ej, det er løgn. Det kommer altså ikke væk. To do er blandt andet, at vi skal podcaste, vi skal finde ud af, hvordan det er. Se den her lille dævl, jeg har fået med hjemme fra, den ligner ingenting, men den er fantastisk. Og så skal vi finde ud af, hvordan i alverden man får lov til at få adgang til podcast-appen. Can you please be quiet? Nej, på vores to-do-liste står der indtil videre, podcast, hvordan. Og det er faktisk rigtig godt. Du har rigtig lavet sådan en rigtig kæmpestor to-do. Og så har jeg fået den her lille dævl af min far, som ligner noget, der er ingenting, men er fantastisk god, fordi jeg tænker, at det skal være lidt sådan en dokumentaragtig form for podcast-ish. Min far, han kan nemlig redigere det vil han mega gerne, har han sagt. Okay, ja, han kan jo komprimentere lyd og lave en og lave en intro som velkommen til Christines podcast. Åh, oh, han har den der stemme. Ja, men velkommen. Han skal da ikke være sådan, velkommen til Christines podcast, for god lort. Hvad skal men, det hedde? Det skal vi finde ud af, vi skal brainstorm. Wow, vi skal have en mega fed tone. Ligesom en masse monopol, de har virkelig sådan en god en. På min far, han kan jo lave beats derude, og han er også DJ. Nej, det er ikke sådan, han kan lave beats, han kan lave... Og så skal vi lige tale om Ungdoms Folkemøde, fordi der har jeg en del talks på. Det er sådan noget, der er i København. Og det er faktisk... Er du hjemme der? Ja, det er du, det er i september. Ja, hvordan? Men... Ej, hvad? Du ved ikke godt, hvad der sker. Ej, Lasse, han skal starte på uddannelse. Du kan ikke se så ked ud af det. Ja, jeg ved. Kan du så ikke komme med? Jeg kan tage dig over selv. Jamen, det er jo i hverdagen. Lasse! Jeg skal i skole. Mener du seriøst det? Ja. Hvad gør jeg så? Ej, hvornår har du fri? Du bliver nødt til at holde fri den dag. Jeg ved du ikke. Sige, jeg skal ligesom med Christine Slot ud, og det er en medieskole, så du ved, de må ligesom acceptere det. Jeg kan prøve. Jeg kan godt holde et gratis foredrag der, hvis du må få fri, når jeg har brug for dig. Wow! Når du er bag kameraet, så kan du godt finde noget til stille. Ikke finde noget til stille. Stop. Jeg skal tale på blandt andet knæk cancer. Jeg skal i hvert fald snakke en masse. Og det er rigtig godt, sker med moderator på noget også. Og det skal vi til møde med på torsdag, inden Lasse starter på uddannelse. Hvad skal jeg gøre? Jeg er nødt til at finde ny. Hvad skal jeg gøre? Ej, mig der er virkelig ked af det lige nu. Så er du fyrer mig lige nu. Har du et praktikantforløb, hvor du kan være i praktik hos mig? Jo, men det er jo først om lang tid. Men tror du godt, du kan det måske? Jo, men jeg tænker, jeg skal i praktik et andet sted. Hvem kan jeg lige ansætte? Puh, jeg bliver nødt til at sætte håret op nu. Jeg får det fandme varmt. Men det gør jeg virkelig. Altså, jeg sveder helt, altså sådan... Over, at jeg skal til at være alene. Hold nu op. Altså, jeg har måske fri klokken 2 eller sådan noget. Skal du aldrig møde sent? Sikkert. Hvornår får du dit schema? Kan jeg ringe til dem og sige det? Hvad vil du ringe og sige? Jeg vil ringe til dem og sige, at det nytter ingenting, og at du måske kan bare have hjemmestudie. Nej, det kan du slet ikke mene. Det kan man ikke. Ja, men det er ligesom det, der sker, og det er lidt kritisk, vil jeg faktisk sige. Så du kan godt tage orlov, når du lige har været der en uge-agtig. Fuck, der er godt lys lige her. Det er fordi den her tallerken sådan spejler sig. Opdatering er, det siger jeg virkelig meget, føler jeg. Men det er i hvert fald, at mig og Lasse, vi har worket dagda. Og Freja er kommet, jeg har sagt, du kom. Det er min kusine, hun er flyttet til København nu. Så nu er vi flere slots herovre på... Slots, simpelthen så mange slots herovre på Sjællandssiden. Det er super godt til os faktisk. Og hallo, sygt nice. Jeg har talt med Matti om i forhold til podcasten. Og jeg vil jo gerne prøve at lave sådan et prøveafsnit. Uanset et sted i podcasten vil jeg gerne have ham med. Men vi har aftalt, at vi skal gøre det i aften, og at det skal handle om hans vægttab. Fordi hvis ikke man har hørt om det, det har man måske ikke, hvis man ikke følger ham eller sådan. Jeg tror heller ikke offentligt, at han sådan har sagt det. Har han det? Ved du det, Lasse? Ja. At han sådan er i gang. Har han det lidt? Ja, han er det. Men Matti, han er i hvert fald i gang med at tabe sig. Og det har han været i 4 måneder nu eller sådan noget, og han har tabt 15 kilo. Og det er mega sejt. Og jeg vil rigtig gerne tale med ham om det, både omkring... Hvilke tanker man selv gør sig som overvægtig. Og også tanker omkring, hvordan man har det som ven ved siden af. Altså pårørende. Og alle de ting, der indebærer det, er tankerne omkring det. Og kærlighedsliv og alle mulige ting. Det skal vi tale om. Man kan høre podcasten, hvis man har lyst. Jeg skal nok lige ding dong, når den er ude på mine social medias. Det er sådan set det, der sker. Mega spændende og mega nice. Så vi har bare lige siddet og brainstormet lidt, hvor de her to hoveder har hjulpet mig med, hvad man gerne vil høre. Husk at skrive nedenunder, hvis at der er et eller andet, du gerne vil høre i podcasten om.
Det bliver ikke hver gang, at jeg har et menneske med, som jeg kender på forhånd. Det kan være med alle mulige ting, så hvis du selv har et eller andet inde på hjertet, som du synes kunne være rigtig spændende, så skriv lige ned, eller skriv til mig på Instagram. Ikke? Godt aftalt. Tak. Jeg har ikke noget tøj på lige nu. Altså, jeg har sådan en kimono på, udover mit undertøj, fordi jeg simpelthen sveder sådan. Kender I det? Jeg synes simpelthen, det er så lummert i dag. Jeg ved simpelthen ikke, om det er, fordi der er simpelthen så meget forurening her, at luften virker tungere. Ej, okay, så er man også lidt kritisk, vil jeg sige. Nå, men det, der sker lige nu, er, at jeg er alene hjemme. Lasse er taget afsted, Freja er taget afsted, og jeg har lige en time, halvanden, inden Mati kommer hjem, og vi lige skal spise noget mad, og derefter skal vi optage podcast. Jeg har gjort rent på mit værelse. Kæmpe kaching, det var virkelig en orden. Nu har jeg gjort det, og det er mega fedt. Skiftet sengetøj, vasket alt mit tøj og sådan noget, det hænger derover. Anyway, så kommer Mati hjem, og vi skal som sagt lave første afsnit af min podcast i dag. Og jeg kan bare mærke, jeg er totalt sådan nervøs i det. Og det tror jeg i virkeligheden handler super meget om, at jeg sådan bare, altså han betyder så vanvittigt meget for mig. Og at det skal handle om det her med hans rejse og hans vægttab og hans, de ting der nogle gange må komme med deri, det må man jo høre i podcasten. Det synes jeg, jeg synes det er normalt, så er jeg skide god til at interviewe folk jeg ikke kender og sådan noget personligt, der ikke har en relation til personligt på den måde. Det der har jeg aldrig nogensinde noget imod at spørge om de ting som er svære at spørge om, og det har jeg egentlig heller ikke i den her dur eller i den her omgang, men jeg synes bare at det er nervepirrende, fordi at Matti er, hvis ikke en af dem, som min allerbedste ven, og sådan, jeg ved bare hvor meget det her det betyder for ham, og det betyder også ekstremt meget for mig. Det er bare sådan lidt rørende, jeg er lidt bange for at jeg sådan begynder at græde, fordi jeg bliver rørt eller et eller andet, og det gør jeg normalt ikke. Normalt er jeg ikke nervøs, men det kan jeg mærke at jeg bliver, fordi det er sådan en personlig relation. Men det skal nok blive rigtig rigtig spændende. Jeg håber I vil tjekke det ud. Jeg prøver ret hurtigt at få det op at køre, føler jeg. Men jeg skal lige finde ud af hvordan i alverden man gør alle de der ting og ansøger om at få lov til at lave en podcast og sådan noget. Det aner jeg ikke en skid om. Hvis ikke den er kommet ud endnu, så ved I nu at det første afsnit handler om Matti og hans vægttab, og det skal I glæde jer ekstremt meget til at høre, kan jeg allerede sige på forhånd. Og udover det, så får jeg faktisk en ekstremt presset uge. Jeg skal alle mulige ting, se sådan noget 12 mennesker, samt arbejde der indimellem og til møder og sådan noget. Super typisk mig at booke mig selv, selvom jeg ved ikke kan holde til det. Super. Det bliver også rigtig dejligt sammen. Så jeg tænker, at lige nu, der har jeg lige noget frirum. Jeg skal ikke noget. Jeg har ikke planer. Jeg kan læse i en bog, eller høre en podcast, eller et eller andet. Det tror jeg lige, jeg skal. Sådan lige chill down, have sådan min BH af, og bare lige ligge mig. Hej, skat! Så er du da kommet hjem. Der er gang i farfars køkken igen i dag. Han har vel lavet hjemmelavet brødkrotonger. Ja. Det er meget lækkert, Mathias. Kyllingebryst. Hjertesalat. Fersken. Snukkersnaps. Peberfrugt. Er du sødere? Det lukker. Kan du sætte den? Jeg lige ved noget vigtigt. Reklame! Er du klar til at lave podcast? Ja, det er faktisk. Er du? Hvornår kommer den her blog ud? Jeg ved ikke helt, fordi jeg føler godt, at man lidt kan tease-agtigt. Det har jeg gjort. Så har jeg også grædt lidt. Grædt? Grædt du på real, eller var det noget, du sagde? Det var bare noget, jeg sagde nu. Det er fordi, jeg bliver så rørt over Mathis udvikling, når han hver aften bare står og laver kyllingebryst. Ud til Mikkel Bang. Han har begyndt at dabbe. Matti, han arbejder jo ved DSB, hvis ikke I vidste det. Og de havde 117 i kø i dag, så jeg håber virkelig, at I alle sammen har været styr på jeres rejsekort. Jeg håber virkelig, at du får styr på, hvad fanden jeg laver derinde. Rejsekort. Ungdomskort. Men du har speciale i rejsekort, hvis de mangler medarbejdere. Du har speciale i rejsekort. Nej, hvis... ungdomskort. Hvad? Du er der i rejse... Du er i ungdomskort normalt. Ja, det er ungdomskort. Og så hvis de har brug for hjælp over ved rejsekort, så kan du hjælpe, fordi du ved godt, hvordan. Hvad kan jeg hjælpe mere i? Månedskort. Der er ikke noget, der hedder mere. Klippekort. Nej, det er ikke noget, der hedder mere. Billetter. VIP-afdelingen. Ja. Togene. Jeg hænger på billeder inde på Mathias' arbejde, så hver dag bliver mindet om, at jeg er hans roomie. Det her, det er mit outfit i dag. Jeg har de her natbukser på fra mormors gamle klædeskab. Så har jeg en Calvin Klein top på, og briller, og øreringe, og så har jeg sådan en hårelastik i. Nu skal vi i gang med at filme, optage, filme, det hedder det ikke, optage podcast. Vil du ikke sidde her? Min skat. Vi skal lige have Pepsi Max. Jeg sætter jeg lige oven på min ven. Det der sker lige nu er, at jeg er ved at forsøge at kreere
en podcast. Og det er åbenbart lidt sværere, end jeg troede. Udover det har jeg lige hentet garagebanen. Det siger min far, jeg skal, så jeg kan råklippe det, vi har filmet. Vi har nemlig optaget færdigt nu. Har jeg overhovedet opdateret efter? Det har jeg ikke. Det gik sygt godt. Og I skal glæde jer så meget til at høre det. Matti fortalte ting, han aldrig har fortalt til nogen før-agtigt. Så godt gik det. Men nu skal jeg lige, vil lave en ny mail og sådan noget, så man lige kan sende en mail til podcasten. Det er meget mere forvirrende, end jeg troede. Klokken den er 10:15. 10:50. Jeg burde virkelig snart gå i seng. Jeg har en aftale i morgen klokken 11. Har du hygge? Jo. Jeg er træt. Jeg vil prøve for det her til at fungere. Jeg hader elektronik. Jeg hader IT. Så dårligt til det. Jeg burde virkelig ringe til nogen, for jeg kender virkelig mange, der vil fatte det her. Men kender jeg det, nu er jeg så stedet, at jeg vil selv. Nu går vi i seng, min skat. Du lige startet på Orange. Hvad synes du? Fint. Er du okay, sådan tilfreds? Så vi i gang, ja. Hvor langt er du kommet? Nyder du stadig i sæson 1? Der boller de stadigvæk på toiletterne. Det gør de ikke i alle de andre sæsoner. Ikke. Nej. Så godt, min skat. Wow. Fuck, den ligger stiv pæk. Du må heller gå ud. Du fik lige et smæk-kys, som man kalder det i Jylland. Kalder man sgu også her. Jeg fik en vabel i dag tidligere. Nå, så ved du også det. Du spillede meget, du sagde det. Ja, helt vildt. Jeg kunne godt mærke det på min næse. Ja. Ses, min skat. Hvornår skal du møde? Drømmen. Har en aftale klokken 11. For Rikke Therese. Gud, det her, det føler jeg old days, at jeg lige står ude på bathroom. Matti? Har vi ikke en anden tandpasta end den der tørrede en? Mener du det? Jeg spurgte dig i går, om jeg skulle tage noget med. Vi har kun den her klamme tandpasta på scenen. Mikkel, han ville synes knække sig, hvis det var ham. Så fik jeg rent snakketøj. Hvad har jeg lige at clean mig skin med? Ui. Jeg tror, det her det er sådan nogle intima vibes. Dem skal jeg sgu nok ikke lige tørre ansigtet af med. Og nu tisser jeg lige. Nu har jeg det, jeg kalder et mindre problem. Fordi man kan ikke se dem heroppe, men min gardinstang hænger ikke fast. I går fik jeg den seriøst i hovedet, da jeg lurer ikke. Yes. Nu skal jeg lige skifte tøj, så derfor tænker jeg, at den her vinkel er passende. Jeg har glemt min bog ude i stuen. Åh, jeg klør lige på ryggen. Det der, det er sushi. By the way, det er, når jeg ikke har fisk det, så har jeg hende. Vores fisk har lige fået baby, og Mikkel han har lige ringet til mig og sagt, at der er en fisk, der har fået baby, og det forstår jeg ikke helt. Babyerne kom ud af en død fisk, sagde han. Super tragisk faktisk. Men der var en fisk, der lå og var død, og så fjernede han den, så kom der 5 babyfisk ud af den, som var levende. Det er sgu da et mirakel. Og så er vi klar til at sige godnat. Jeg håber, at I synes om videoen. Tusind tak, fordi at I så med. Det betyder, at I lader den for mig. Jeg håber, at I rigtig gerne vil tjekke podcasten ud, når nu engang den lander. Jeg forsøger at få det gjort så hurtigt som muligt, nu hvor jeg har teaset så meget for det i den her video. Og så er der gerne tilbage at sige, at vi selvfølgelig ses meget snart igen. Ha' det godt. Hej.